For mange danskere er kongens nytårstale en stor tradition hvert år. Danskere sidder spændte over hele landet og venter på at høre kongens tale. Og tænker, hvad vil han snakke om? Hvad vil der ske? Og hvordan kommer det kongen fortæller til at påvirke danskerne og muligvis resten af verden? For mig handler kongens tale ikke kun om det han siger, men også det der står mellem linjerne. Nytårsaften for mig handler ikke om kæmpe bomber og flotte lys, men om at komme ind i det nye år og om nye begyndelser. Så kære klassekammerater, lad os begynde på at acceptere vores forskelligheder og individualiteter. Og lad os gøre, som kirken har lært os. Vis kærlighed. Ikke på den mærkelige kæreste måde, men på den måde, hvor vi ikke laver sjov af hinanden for at være anderledes, men hvor vi accepterer hinanden som dem vi er. Kongen talte om mange ting, men en af de vigtigste ting, han snakkede om, er nok, hvor vigtige håndværkere er. Håndværk er en døende kunst. Maskiner er ved at tage over hele verden, og nu med AI har teknologi fået mere magt end nogensinde før. Men det, at kongen hylder håndværkere, har måske inspireret nogle unge til at give håndværk et shot, i stedet for alle de kontorsarbejdere, som vi har nu til dags. Kongen snakkede også om hans rejse igennem kongeriget Danmark. Det er frisk, at han giver os et glimt ind i hans personlige liv. Jeg elskede virkelig, at kongen gik i dybde og rose disse lande, fordi når de fleste tænker på Danmark, tænker de nok ikke på Grønland eller Færøerne, nok nærmere på København. Så det, at kongen bringer opmærksomhed til disse underrepræsenterede folkegrupper, er meget storsindet. Men det var det, kongen sluttede med at sige, der betød mest. For når færinger danser kædedans, er der altid plads til en mere. Denne linje har sådan et godt budskab, fordi den viser, at vi altid kan tage andre ind under vores vinger, og at vi ikke skal være så kritiske over folk, vi ikke kender, og at vi skal være åbne og ikke lukket. Men måske skulle vi ikke give dem, som opererer cyberangreb, nogle chancer. Fordi i september 2025 blev Esbjerg Lufthavn ramt af et droneangreb, som Rusland stod bag. Det var et chok for mange danskere, og hele 5 lufthavne blev lukket ned, og derfor stoppede meget af lufttrafikken i Midtjylland. Så det, at kongen bringer det op med, at vi ikke lever i en helt sikker verden, er måden. Fordi som han selv sagde, er der mange nu til dags, der bare slukker nyhedsprogrammerne for at flygte fra virkeligheden. Men du kan ikke løbe fra virkeligheden. Du kan kun acceptere den. Men virkeligheden er ikke altid venlig mod mennesket. Så nogle af mine forhåbninger for det kommende år er, at Trump dropper alt det med at få Grønland. Selvom han har gjort det meget klart, at han vil have Grønland på en eller på en anden måde. Det er ikke fordi jeg personligt har noget med, at Trump får Grønland, men fordi han lige nu ret og sagt er en trussel for danskerne og alle andres sikkerhed. Det mærkede Venezuela første hånd. Jeg håber ikke kun for Amerika, men for resten af verden, at der kommer midtvejsvalg i USA, så hele verden ikke skal være bange for Trumps næste træk. Så for vores og alle andres sikkerhed håber jeg, at Donald Trump bliver stemt ned fra hans skyldne trone som præsident af USA. Jeg håber selvfølgelig også, at krigen mellem Ukraine og Rusland stopper, fordi denne krig ikke kun putter os her i Danmark i fare, men også ødelægger folks hjemme og driver dem ud af deres hjemland. Dette er selvfølgelig ude af vores kontrol, så vi kan ikke gøre mere end at håbe på fred. Ikke kun i Europa, men også alle andre steder på jorden, ligesom Gaza og Hamas. De har en frygtelig krig, ligesom alle andre krige. Så alt vi kan gøre, er at håbe på det bedste. Gud bevarer Danmark.